Hej alle. Det starter altid med videoerne. Nå, I har jo ikke hørt fra mig et par dage, og det underskylder jeg dybt. Jeg har faktisk lidt fortrudt nu, at jeg ikke bare sådan har siddet og filmet min misery af sygdom og mega nedernhed, og min hund har været syg, og jamen, det er simpelthen... Og jeg tror bare, at det handler bare om, at der er stress i min lille krop, og jeg ved ikke, om hunden han bare fylder trop og tænker, åh, stejles min mor, jeg skal selv have dårlig mave. Så det har været dobbelt op på dårlig mave her hjemme. Ja. Men jeg har fået lavet lidt. Men jeg har tænkt, og i dag kommer tingene ned på papir. I går der fik jeg lavet... Okay. Endnu en gang har jeg ikke forberedt en skid. Godt så. Se her. Det her, det er nogle af de billeder, jeg viste i en af mine andre videoer, som er Elvis ned. Som er billeder af, når jeg søger på genetik på engelsk og dansk, og der fik jeg en masse sådan neonfarvede computer. Lavet billeder, og det synes jeg faktisk var rigtig sjovt. Og derfor så kopierede dem op og printede ud og prøvede at lave sådan lidt ja, det er godt med de næste i videoen, hva? Og printede dem ud og lavede sådan lidt sammensætning, prøvede at tænke på mønstre og strukturer og sådan noget for ligesom at prøve at lave et stofprint. Fordi det er jo egentlig det tekstil og print, som egentlig sådan lidt er det der er min interesse. Og det, der er meningen i forhold til at søge ind på modertekstil på Kolding. Og så ud af det, der fik jeg lavet det her print. Som I kan se, så er det de der lange nogen. Jeg har sat sammen rigtig mange sort-hvid, fordi at jeg skal jo farve oven på det. Så det bliver de farver, som jeg gerne vil have. Og så fik jeg lavet... Forberedelse, det er der ikke meget af her. Just saying. Hvor finder den her? Ja. Men det er blevet til... Det her. Det var de der kugler. Se, det ser jo vildt fedt ud. Man kan overhovedet ikke se, hvad det er længere, men det er lige meget. Det ved jeg, hvad det er, og det kan jeg jo fortælle om i opgaven. Så sådan her fra... Fra det der til det der. Yeah. Til, jeg sidder og brainer over cardigans, farverne og cardigans... Altså, kan I jo se, hvad der er? Ja. Yeah. Forskellige former for cardigans. Yes. Og så skal jeg have brainet over selve kjolerne. Men i første omgang er det sådan en meget straight. Der er ikke så mange finurligheder med sådan et 60'er-stil. I det hele taget sådan et 60'er-stil cardigan og sådan en kjole her. Der er nogle af de andre farver. Flere farver. Ja, det der med at filme sådan, det er ikke så nemt. Så er jeg egentlig ret langt, og jeg sidder hele tiden og kommer på nye spørgsmål til lige fra cardigan. Jamen, skal den være lang, skal den være kort, hvad skal det være lavet af? Det skal være, hvad er min krav i forhold til målgruppe? Og jeg kom til en ting, der gik op for mig, det er jo, at i sidste ende, så er det jo ikke børnene, der køber det her. Det er jo ikke dem, der går... Altså, det er det, men det er jo ikke dem, der vælger ud, hvad de kan vælge imellem. Det er jo sådan set skolen. Jeg snakkede med en, der hedder Thomas, i går fra designskolen, og han er gået på en kortskole i Canada, og der har jeg heldigvis fået lidt god information omkring, omkring uniformer, og hvorfor de har valgt at gøre det, og hvad han synes om det, og heldigvis har det været meget positivt, det han har fortalt. Og være meget hen i retningen af det der med, at det giver en fælles relation, og at,
Og der er mindre mobning, fordi du står ikke sådan ud i forhold til de andre, og der er en større koncentration omkring skolen, for du skal gå så meget op i sådan, åh, hvad tror jeg skal jeg på i dag, for ligesom at være inde, eller for at få accept og sådan noget. Så accepten skal komme via skole og via det, man kan rent fagligt. Og der er nogle krav til, hvordan det skulle sætte, og de ikke må have make-up på som små. Og jeg spurgte også sådan, hvad havde de nederdel på, de der piger? Jamen, det havde de. Så for korte var det lige, var de for korte? Så sagde han, tit så hævde de dem op for at gøre dem kortere. Og man kan sige, det kan man så undgå ved, at jeg har lavet en kjole. Fordi den kjole kan man ikke, jo, så skal man i gang med sikkerhedsnål og sådan noget. Og unge teenager er selvfølgelig kreative, men jeg tænker, at det bliver mere besværligt for dem at lave dem kortere. Så der er i hvert fald lidt problem solved. Så har jeg købt en mappe til at have min opgave i nede i Arketegn. Masse plastiklommer, for jeg tænker, at det kunne se meget godt ud. Det går lige op for mig, at jeg har købt for lidt. Nå. Det kan jeg nå på lørdag forhåbentlig. Ja. Hvad er det mere at fortælle? Og jeg har valgt, hvordan pigens ansigt skal se ud. Jeg fandt en fed tegning. Gjorde lidt efter og lavede lidt om. Jeg synes, det kunne være meget nice, om det sådan noget. Jeg skal også finde ud af, hvordan fyren skal se ud. Det skal ikke være et ansigt, der står for meget ud og giver for meget personlighed. Det skal helst være tøjet, det handler om. Men der skal alligevel være en eller anden form for face. Hej, Elle. Elvis, han har ikke været ude at gå endnu, og vi skal op og mødes med hans kæreste. Og jeg tør ikke engang sige hendes navn, fordi så er man trouble, fordi så skal vi ud af døren lige nu. Jeg kan godt bare sige, ja, det er hårdt at være dig. Ja, det er hårdt at være dig. Ja, det er det. Jeg synes, der var en masse ting, jeg skulle sige, og jeg kan slet ikke huske, hvad det er nu. Jeg skal ud på skolen senere, ud til de andre, måske sove derude, så har man mere tid, og man får lavet lidt mere, fordi man sidder sådan ordentligt her, der sidder jeg jo sådan, altså, jeg sidder ved mit sofabord, mit elskede tigtræsbord, som jeg har fået af min bedstefar, men det er fucking nederen at sidde ved med computer og sådan noget, og jeg er alt for tilbøjelig til at sidde og se Familie fra Bryggen, eller sådan en latterlig serie, til underholdning, og så glemmer jeg lidt, hvad det er, jeg skal sidde og lave. Det er rigtig dumt. Ja, yeah. Men ellers så tror jeg faktisk ikke, så har jeg ikke så meget mere i dag. Ikke andet, at jeg skal tage nogle billeder. Og jeg kan selvfølgelig ikke finde min oplader til mit kamera. Fuck mig, hvad er han? Og jeg skal bruge det. Så nu må vi se. Og tag en masse billeder af, hvor jeg prøver de forskellige. Lidt ligesom en påklædningsdukke har jeg tænkt mig at lave det. Så Elvis, hold nu. Ikke? Så sæt dig. Hvad siger hun? Nej, hvad siger hun? Nå, det var godt. Dygtig. Ja, det var godt. Se, han er dygtig, ikke? Jeg har prøvet at lære ham at lave knuckles. Men det går ikke så godt. Knuckles? Nej, men se, han tager fat i den i stedet for knuckles. Jeg har prøvet at lære ham, hvad jeg skal gøre. Sådan her. Knuckles. Knuckles. Dygtig! Ja, det var så fint. Men han fatter ikke, hvad det er. Han kigger bare væk. ja. Og ellers så vil jeg have en dejlig dag. Og måske kommer der en video senere. Det siger jeg hver dag. Det kan være, det kommer en i dag. For det er dårligt, som vi ikke har lagt nogen ud af de sidste par dage. Ja, og nu har jeg talt i snart 10 minutter. Så kan I have en dejlig dag, og god påske, og pas lige på hinanden og sådan noget. Folk var mega fulde i går i nat, nede ved pølvognen. Jeg ved ikke, hvad der gør af jer. Og før ordentligt. Og ikke for mange snapser og sådan noget, så det er hyggeligt. Pas på hinanden. Og ellers så ses vi. Hej.